Hej. Nå for sådan. Ej, kom der lige nogle gående der. Sværger, jeg har aldrig set så store syner i mit liv. Jeg er virkelig nøje hele tiden. Nå. I dag, der skal mig og Louise ud og drikke kaffe. Og efter det, så skal jeg mødes med Mathilde. Og det er bare planen, så det vlogger jeg, fordi jeg elsker de sommervlogs, jeg lavede sidste år. Jeg er her, lige her. De var fede at tage tilbage på, så det gør jeg igen. Se lige, hvad filen. Det er sgu lidt træls, når naturen ikke rigtig giver en særlig gode ting. Min bus, den kører om 17 minutter, men der stod inde på rejseplanen, at den var 8 minutter forsinket. Ja, jeg ved ikke rigtigt. Nogle gange passer det ikke, det de skriver inde på den der app, så jeg er sådan lidt i tvivl. Jeg har sådan rigtig ferie nu, fordi at jeg har været oppe i den ene eksamen, vi skulle op i, det var fysik, og der fik jeg 7, så det var jo dejligt. Og så har jeg været oppe i nogle årsprøver, men de gælder jo ikke rigtigt. Men jeg har fået 7 i det hele indtil videre, så det er sådan rimelig godt, fordi jeg har ikke rigtig forberedt mig. Ikke rigtig magtet det, det er også mega dumt, men sådan 7 for det er sgu fint. Jeg kan godt lide at lægge medium, det er sgu fint nok. Så det er jo bare fint nok, at jeg går ud og bruger penge på kaffe, når jeg ikke har penge i forvejen. Det er jo fedt. Fedt. Stop. I går... Okay, stop. I går... Det var overhovedet ikke i går, hvad snakker jeg om? I sidste måned. I sidste måned, der satte jeg nogle blomster i den her, fordi jeg ville presse dem. Det gik mega godt. Så nu skal jeg bare fatte i en ramme. Okay, det er meget risky at vise den her vej. Man kan ikke rigtig se det, men de er virkelig pæne. Jeg synes bare, det er ret sådan fedt her til sommer at presse blomster, fordi det er mega easy. Og det er jo mega flot. Ja, det var det, jeg havde at sige til mit forsvar. Jeg vil lige have det her blad med i tasken til at læse i bussen, men det kan ikke være der, så det er bare fedt. Så har jeg mødt Louise. Ja, hej. Jeg har fået en iskaffe, der ligner sådan en milkshake. Jeg har fået latte og is. Lakridsis. Hej. Jeg har lige mødtes med Safran. What's up? What's up? Så har jeg så mødt Mathilde. Ja. Okay, jeg har mødt nogle nye hver klip, jeg har taget. Ej, mener du det? Ja. Så. Jeg tabte lige det her. De er fucking gode. Jeg tror, de er bedre end den, du har i lommen. Den er sygt god. Jeg tror godt, du må få den. Den er bare lidt billig. Tak. Den gør de andre rådne. Lol. Jeg mener til den her. De er sygt gode. Det er mit første mad i dag. Jeg har fået en iskaffe, og jeg har spist ikke morgenmad. Og en ostebolle. Lækker. Så min diæt har været god. Ej, jeg har noget mega meget opdaterende om ham der Tim-fyren. Vi slukker. Vi sidder nede i uret og spiser chips. Og ryger. Ej. Vi ved ikke helt, hvad planerne for aften er endnu. Nej. Forhåbentlig en lille fiesta. Ja. Det er ferie, og... Skal vi tage en? Ja, den skal bare stå der. Den sidder sådan her på dine skuldre. Det er ferie jo. Vi er meget sådan restløse lige tiden. Der skal bare ske noget. Er jeg en type, eller er jeg ikke en type? Ja. Jeg sidder bare lige og flækker lidt over, hvor klam min hud er. Jeg har en bums her, og en bums her, og min næse er sådan helt... Så... Status er, at jeg ligner en vandmelon. Skål på den! Woo! Ej. Hej. Ja, jeg håber ikke, det Jeg bare klippe herfra. Altså, jeg må ikke tage din egen, for den der knækker. jo. Den knækker for sygt. Kom så, Lærke. Jeg er fucking klar på det her. Jeg ved godt, hvordan man zoomer ind og ud. Ja. Okay, nu skal Hej. Fuck, det lyder sygt. Vil du ikke være med til at lave et eller andet? Altså, jeg tror, vi er ved at skabe en vlog, men vi kan jo altså bare lave et eller andet. Jeg ved ikke. Jamen, så kan vi bare lave noget andet. Hvad? Det er bare, at min far bruger det til at sidde og arbejde der. Hvad?
Jo. Vi ses. Fuck, han var steneren. Okay. Hvis jeg bare sådan sidder derhjemme, så er jeg sådan, nå, det var da noget værd noget. Så jeg føler lidt. Ej. Nå. Ej, han vil gerne lave noget. Ej, det kan man ikke, kan man? Ej, det ser sgu godt ud, Lærke. Hej, jeg hedder Lærke. Hellere tage flere klip, end man tænker. Hej alle sammen. Velkommen til den her vlog. Velkommen til videoen. Velkommen til. Det er lige på fanden. Det er Jørgens undergang. Det er det. Hej, Sandman. Så er jeg sådan, hej Mikkel. Jeg troede heller ikke, han kom alene, men det gjorde han. Han ligner bare en, der græder. Mega mærkeligt. En der på cykel. Ida, du er god, du er god. Godt. Anton, giv mig mere. Værsgo, Anton. Ej, jeg er forelsket. Spiller hendes slår ind. Det kan slet ikke fokusere på det der. Fuck, det går dårligt, det her. Mine fingre, de helt. Jeg hedder 5 streger. Det var sådan lidt. Så jeg skulle spille. Mathilde, du er så ivrig. Jeg vil også være med på kamera. Jeg vil også være med. Du holder den der totalt fedt. Tak. Bare for fedt, så er du blevet koldere. Sådan. Det kunne måske. Det er ikke sikkert. Men vi får høre det, der vi har lavet.